For en del år siden havde jeg en særlig oplevelse med Gud. Jeg kørte til Herning, hvor jeg afleverede min kone i en kirke, hvor hun skulle på kursus, og på daværende tidspunkt, der var jeg medlem af menighedsrådet ved den her kirke, og jeg besluttede så at tage ud og besøge nogle af de ældre i menigheden. Da jeg kommer ud i min bil, der oplever jeg helt klart, at Helligånden taler til mig om, at jeg skal besøge en ung mand fra menigheden. Jeg ringer til den her unge mand og siger, hej, jeg vil gerne ud og besøge dig. Nej, siger han så, det er ikke så godt. Jamen, hvorfor? Nej, jeg er lige blevet fyret. Den unge mand havde haft et rigtig svært liv. Ham og hans kone havde fået 2 børn, der begge to var handicappede og var døde og blevet begravet. Siden var hans kone blevet psykisk syg, og lige pludselig så ønskede hun at blive skilt. Det var altså den baggrund. Da jeg ringer til den her mand og siger, nu vil jeg gerne ud til ham, og jeg får at vide, at han har mistet sit arbejde, han er blevet fyret, så siger jeg, ved du hvad, jeg kører lige omkring en restaurant og tager en aftensmad, så kan vi lige sidde og snakke sammen. Jeg havde ingenting med i tankerne, hvad jeg kunne gøre ud over at lytte til ham. Og da jeg kommer derud, så siger han, jeg må lige have svar på én ting først. Har mine forældre ringet og fortalt, at jeg er blevet fyret? Nej, hvis der er nogen, der har ringet, så må det være Helligånden. Når man jeg sad og lyttede til ham, og han fortalte, hvordan det hele var gået til, så sagde jeg, at jeg kan kun tilbyde dig at bede til Gud sammen med dig. Nu skal du høre, Gud han har vej alle steder, også i din situation. Og så bad jeg om, at Gud vil give ham et nyt job. Han var sikkerhedsmand. Og jeg bad også om, at Gud han ville velsigne ham med et arbejde, der var endnu bedre lønnet end det tidligere job. Så gik der 3-4 uger, så ringede den unge mand til mig. Så siger han, Kurt, jeg har fået nyt arbejde. Wow, sagde jeg så. Hvor er det henne? Jamen det er ved Siemens i Brande som sikkerhedsmand. Jamen det var da pragtfuldt. Kan du huske, hvad du bad om? Jeg er ikke helt sikker. Jeg vidste udmærket, hvad han hentydede mig til. At jeg skulle have mere i løn, det har jeg sandelig også fået. Så det er en stor Gud, vi tjener.